Nu er det tid for dig til den her helende hypnosemeditation. Luk dine øjne og lad dem hvile et øjeblik. Tag en dyb indånding og giv langsomt slip. Mærk, hvordan kroppen allerede begynder at slappe af. Med hver udånding, så lader du en bølge af afslapning sprede sig som en stille strøm af fred og velvære, der flyder igennem dig. Du behøver ikke at gøre noget, bare være. Og lad dit sind åbne sig for ro og heling. Forestil dig nu, at du står på en smuk eng. Solens varme stråler kærtegner din hud, og en blid brise fylder luften med duften af blomster og græs. Alt er roligt, trygt og harmonisk. Hver gang du trækker vejret ind, fylder du din krop med den her fredfyldte energi. Og hver gang du ånder ud, så slipper du spændinger og tanker, som du ikke længere har brug for. Mærk nu, hvordan en bølge af afslapning langsomt bevæger sig igennem din krop. Fra toppen af dit hoved, ned over dit ansigt, dine skuldre og dine arme. Helt ud til fingerspidserne. Den varme, helende energi bevæger sig videre ned gennem din ryg, din mave, dine ben og helt ned til fødderne. Hver muskel, hver nerve og celle i din krop fyldes nu med en dyb, helende ro. Dejlig, behagelig, helende ro. Forestil dig, at du foran dig ser en smuk sti. En vej, der fører dig til et sted med en dyb heling og fred. Og du begynder langsomt at gå ned ad stien. For hvert skridt du tager,
så synker du nu dybere ned i afslapning. 10. En bølge af fred strømmer igennem dig. 9. Roen breder sig. 8. Dit sind åbner sig for positiv forandring. 7. Du føler dig lettere og mere fri. 6. Du træder ind i en tilstand af dyb heling. 5. Varme og velvære fylder dig. 4. En dyb indre tilstand. 3. Klar til at tage imod alt det gode. 2. Sindet og kroppen er nu i perfekt balance. 1. Total ro. Foran dig så ser du en smuk, lysende kilde, og vandet er klart og rent, og det vibrerer af helende energi. Du går langsomt hen til kilden og træder forsigtigt ind i vandet. Du føler, hvordan den helende energi omslutter dig, renser dig, styrker dig. I hver eneste åndedrag, så optager du den her kraftfulde og helende energi. Den strømmer ind i dine celler og ind i din krop og i dit sind. Og den genopretter balancen og opløser gamle blokeringer. Du kan mærke, hvordan enhver spænding, enhver bekymring langsomt forsvinder væk fra dig. Du ser og du mærker et lys inde i dig. En varm, gylden glød. Det her lys, det vokser. Det bliver stærkere og fylder hele din krop. Det lys er din indre styrke. Din evne til at hele og genoprette dig selv. Fra nu af, så vil du mærke den her styrke vokse i dig. Hver dag. Hver gang du trækker vejret dybt,
hver gang du giver dig selv ro. Du er hel. Du er stærk. Du er i balance. Den her følelse, den vil følge dig og bringe ro til dit sind. Den vil give dig styrke til din krop og harmoni til dit liv. Det er nu tid til at bringe den her følelse med dig tilbage til vågen tilstand. Jeg tæller fra 1 til 5, og når jeg når 5, så er du frisk, opmærksom og fyldt med ny energi. 1. Mærk kroppen vågne op. 2. Bevæg dine fingre og dine tæer. 3. Tag en dyb indånding og langsomt ud. 4. Stræk dig blidt. 5. Åbn dine øjne og mærk, hvordan du er klar og fyldt med ro og mentalt overskud. Velkommen tilbage. Nu er du klar til at møde verden med fornyet energi og balance.